Metallak. Grunden til, at der er metallak på alle vores motorer fra F8 og op efter, det er simpelthen fordi, det er mere solresistent. Så den dejlige varme, man mærker fra solen her, det kan også presse motoren, så den bliver mere mat. Der er det her det stærkeste, der overhovedet fås. Skulle man komme til at riste den lidt, så er der klarlak ovenpå metallakken. Det er igen det stærkeste, man kan få. Man hører mange, der tale om pianolak og ting og sager. Inde i bilen noget plastik, og det bliver utrolig nemt ridset. Og der er ikke noget at gøre ved det. Skulle du lave en rids, så kan du faktisk få den repareret nøjagtigt på samme måde som med din bil. Herunder der er 432 kubiks motor. Den kraftigste i klassen. Og I ser lige om lidt den båd her, hvor nemt den kom ud af vandet med kun 20 hest. Men drejningsmoment, det er top. På alle jammermotorer fra F8 op efter, der er sænkenoder forskellige steder. Forstået på den måde, at det saltvand, der kører op og køler motoren, der sker jo noget galvanisk, og det bliver udlignet på bedste vis. Det her, det er motorer med indsprøjtning. Den fås med almindelig snorstart og håndstyring, hvor der sætter en lille batteri indbygget i ECU'en, så du ikke behøver sætte ekstern batteri. Her der har vi versionen med powertrim, eller powerlift. En lille elektrisk motor, der kører hernede. Den kan du sammenligne lidt med bagsmækken på din bil, eller andre ting, der kører elektrisk op. Det tåler heller ikke noget pres, og noget, der holder igen, så stopper den. F20 har elektrisk powertrim. F25 har det rigtige powertrim og tilt. Det vil sige, du kan bruge den under fuld fart. Den her, den kan bruges op til og med 5-8 knop, når der ikke er belastning på den. Propeller og standardpropeller. Hvis man ser vores kørefaktor, så kan man se en masse forskellige test på forskellige både, at der er, når der er forskellige både, så er der også forskellige propeller. Og der er det vigtigt at få den propel, der passer til motoren, så den kører de omdrejninger, den skal have, hvor den har sine hestekræfter. Det er derfor, man rent faktisk finder den rigtige propel. På siden herom, der ser man en skyllestus, så man kan få skyllet motoren igennem, når man ligger inde ved broen. Og der er selvfølgelig ferskvand, men det er der næsten alle bruger i dag. Men det er en god ting at få den skyllet igennem med ferskvand. Selv uden elstart, så er den faktisk nem. Der er en dekompressionsventil, der gør, at motoren, selvom den er to store cylindre, så er den nem at starte alligevel. Igen, man sætter rigtig nemt og er lige for fast til gearhåndtag, om vi skal frem eller bak. Og med den løsning her, der er du aldrig i tvivl om, hvad gear du er. Starter vi inde på motoren, så er der en friktionsstyring. Ønsker man, at der skal være løs styring eller stram styring, så kan man justere det her. Så har vi en omdrejningstæller og en timetæller. En basic version, men den indikerer ganske udmærket, hvor mange timer motoren har kørt. Hvis vi går længere herom, så har vi en trolling-funktion. Det gør, at hvis du er ude og sejler langsomt og justerer farten mellem 1 og 2,5 knop afhængig af bådtypen, så kan du trykke 50 omdrejninger op og ned her. Er du garnfisker eller sejler meget, så vil du værdsætte, når du skal frem, bakke og sejle frem, at du har et gearskift, som er utrolig præcist. Det her, det er den kraftigste og bedste i klassen. Et ægte long life, og du er aldrig i tvivl om den er i gear eller ej. Når du så sejler, så den her, det håndtag her ude i spidsen, der er gummi på, som absorberer vibrationer. Det er der også herinde, så det er minimalt, hvad du får at mærke i din hånd. Den fås med to startsmuligheder. Den er almindelig, men så er der også den her nede. Den her motor, den kan du faktisk sætte en stor kortplotter til fra Garmin eller Simrad. Du kan også få trolling speed til. Du kan også sætte styring til den, så den har autopilot.
helt ned fra F-type op efter. Mulighederne, de er der. Ja, på motoren, der er du fremtidssikret.